Jonas, prøv lige at sige hej. Hej. Prøv lige at sige, jeg gik mig en tur i går. Jeg gik mig en tur i går. Ryster du i benene? Det er svært, Jeg det ryster er over svært, alt, det er mand. højt i kløften, mand. Hvad sagde du? Det kilder overalt. Ja, er det ikke rigtigt? Du var hersker. At det er jo rand. Hvad så, Kylde? Hvad? Jeg får det fedt det her. Kan du mærke noget? Ja, det smager dårligt. Hvor er det sjovt, at jeg er sådan der. Hvordan har du det? Svimmel. Og Jonas, hvor er det så sjovt. Hey, nu mere der bliver i weekenden. Nej, Nu mere der bliver i weekenden. bliver i weekenden. Bliver i weekenden nu. Han falder ikke så meget, Jonas. Nu. Ikke lige nu. Skal du ikke komme her? Eller skal du ikke have noget? Skal du hvad? Jeg bliver dum at høre på, så. Jeg er fandme. Ej, Jonas, hvordan har du det nu? Jeg har det godt. Det går væk lige om lidt igen. Ja, så jeg skal have noget mere.